det er sådan en oliefætter, den der, du? Eller det er svært at sige, Mester. Du skal jo se det i lyset, ikke? Sådan der. Det er svært at se her. Jeg kan lige prøve lige at lave, jeg kan lige prøve at lave denne her, du. Fordi et spørgsmål er... Skal jeg ikke lige hjælpe dig til? Du se her, på se her. Ja. Prøv lige at give den lige et enkelt sted, bare. Ja, du kan også... Jo, ja, det er jo det. Vi kan godt give den en højglans, men lige give den et eller andet her, så farven træder til. Ja, spørgsmålet er bare, om man så ikke vinder noget ved at give den en cellulose for tyndelsen. Prøv lige at tage den en gang. Sådan der, du ved, ikke? Hvad så, Mads? Er du klar til noget fanis i din ende? Ja, ved du hvad? Du, det jeg gjorde da, du kan også se her på mærket. Den er, den er helt ujævn. Jeg har lige prøvet at jævne den lidt her. Jeg mangler bare lige den der. Åh, du kan lige prøve at se. Ja. Sådan vil jeg være der. Nej, men tænk på lige at køre den over med en våd kaffe. Ja, jeg tror, det er en meget god idé. Jeg har lige prøvet at tage ved her. Hvad fanden er det? Det er noget gammelt lort, du. Så, det er der sgu ikke en kæft, der lægger mærke til. Det er fint, du. Ja, det er sgu god gang, du. Ah, ved du hvad, det tror jeg sgu, de bliver glade for i længden. Helt sikkert. Ja, det tror jeg. Ja. Ja, den er god nok.